Matematikaflevering uge 9, navnet skal 12 stop NF, og det her handler om areal under grafer. Der er en sammenhæng mellem det bestemte integral og arealet under grafen for en funktion. Arealet mellem grafen og første aksen for en funktion f mellem de to tal a og b, som kan ses her, altså selvfølgelig teoretisk at det er b, på første aksen det er givet ved det her. Altså integralet b af a, fx af d af x. Det kan så formuleres i følgende sætning, med sætning 3 lige. Hvis derfor funktionen f gælder, at f af x er større eller lige med 0 i intervallet a b, er arealet af a den punktmængde, der er begrænset af grafen for f og den første akse intervallet a b, og det er så givet her, som tidligere vist op på tegnet her. Bevis. Til start så antager vi, at f er en voksne i hele intervallet mellem a og b, og derefter defineres funktionen a af x på intervallet i a og b. Funktionsværdien af a af x er arealet mellem grafen her og første aksen i intervallet a til x. Altså så svarer a af x til det viste areal her. Da det er etableret, at f er voksne, må følgende gælde. A af x plus delta x minus a af x er større eller lige med f af x gange delta x, som er vist her og her på tegningen. Det er at sige, at det markerede område her er mindre end arealet. Det samme kan skrives for denne figur, blot hvor at det markerede område er større end arealet. Dermed lyder forskriften a af x plus delta x minus a af x er mindre eller lige med f af x plus delta x gange delta x, hvor der så er ekstra delta x her. Areal mellem grafen og første aksen har arealet a af x plus delta x minus a af x. De to skraverede arealer f af x gange delta x og f af x plus delta x gange delta x er henholdsvis mindre og større end dette areal, som også er vist på de to tidligere tegninger. Der samles i en dobbeltulighed, altså to uligheder samlet i en. F af x gange delta x er lige med eller mindre end a af x gange delta x minus a af x er lige med eller mindre end f af x plus delta x gange delta x. Når vi dividerer med delta x på alle af siderne af denne ulighed fås følgende. Og det kan derefter reduceres til følgende udtryk. Dernæst så lader vi altså nu delta x gå mod 0, da vi ved fra differentialregning, at det gør, at vi skal finde den afledte funktion. Og denne ønskes at blive fundet, da a mærke af x er lige med f af x. Og den måde overgangen kan så se her. Efter at have fjernet delta x fra uligheden, så kommer man til at se ud på følgende måde. F af x er lige med eller mindre end a mærke af x er lige med eller mindre end f af x. Og det er altså den forkortede version af uligheden fra før. Og det kan altså nu konkluderes, at a af x er lige med f af x, hvilket også vil sige, at a er stamfunktionen til f. Og går videre, så er man nødt til at have forståelse for definitionen for det bestemte integrale, og det kan altså findes i definition 3.6. Der står, lad f være en stamfunktion til f. Det bestemte integral af f i intervallet a b er der tallet integral b a f af x dx er lige med f af b minus f a. De to tal a og b kaldes altså integrationsgrænserne. Hvis vi altså følger definitionen for det bestemte integrale, så vil vi derved konkludere, at følgende må gælde. Integrale b af a, f af x dx er lige med a af b og minus a af a. Og det er dermed tidligere statueret, at maksimum og minimum af arealet. Ud fra denne definition af ax kan det altså ses, at a af a er lige med 0, mens a af b svarer til arealet mellem grafen for f og første
første aksen i intervallet AB. Kan det altså slutligt konkluderes, at a af b minus a af a er lig arealet for funktioner for voksne funktioner. Og sætningen er dermed bevist.